jeg prøver at trykke det for jer, som jeg sagde, jeg ville gøre. Undskyld, hvis det er så godt, ja. Jeg er ikke så godt optaget, jeg har ikke fået på det hører endnu, så ja. Det bliver mobil, eller kamera, eller hvad fanden jeg må få det på at gøre. Det her det er ikke lige det bedste trickshot, jeg kommer til at lave. Det bliver sådan lidt amatøragtigt. Ja, her begynder vi lige. Og nu er det til den ventetur. Jeg ramte ikke. Men det kan godt være, at det her bliver en lang video. Så det kan godt blive nok. Ja. Men efter sådan 2 minutters tale, så tror jeg, at lave en anden video, hvor jeg spiller blokst. Hvis det var noget. Og jeg filer lidt i online, der er ikke så højt level der på min anden profil, men ja. Det er kreativ crap. Ja, det må jeg i dag. Så jeg sådan lidt ked der. Okay, nu prøver jeg. Det var ikke så godt. Sorry, men jeg er altså mere feeder. Det er derfor, jeg gerne vil vise en feed-video. Der kommer enten i morgen eller i dag. Jeg ved ikke, hvad jeg får tid til. Men ja, her kommer i hvert fald en vaskeægte shop with me. Og ja, det er mig, der spiller lige nu. Fint, hvis det er han gider, så fortsætter jeg bare lige. Men det kan godt være, selvom jeg musik på, sådan, at man ikke så godt kan høre mig. Ja. Fordi at sige Kiel bare have sådan en video her. Jeg skal have maskinen. Jeg ved fandme ikke lige, hvad der sker for mig. Og så lige det med t-shirt, jeg kigger lige på skiden. Og ja, det her må I også godt lide, at altså over Skype. Nå, nu prøver jeg bare lige at rømme en trick her. Og så stopper den her video, fordi jeg gider ikke sådan at have længere. Og så lover jeg, at den bliver en god, eller bliver en god, rigtig god. Det bliver sådan masser af videoer, der kommer ud i hvert fald. Jeg skal mindst en video hver dag.